Kasper, ikke så tæt på ham. Goddag, Victor. Sådan, Gustav. Der, Gustav. Simon! Efter Mikkel. Spille! Det er okay, du kan bare gå den. Og Gustav. Og så Oliver. Modsat, Hannibal! Modsat! Og så Oliver, ja. Tim Møller bagud, Mikkel. Nikolaj! Kig på de to, der er foran, Nikolaj. Hannibal, kom, gør det nemme. Og Gustav, ja. Det er okay, Simon. Og farten, Vik. Og løb så. Og score. Kom igen, kom igen. Giv det ud til mere. Kom igen, her, Gustav. Mikkel der. Ah, det er ordentligt. Ah, så er vi lige nærmest der. Oliver, med den. Kør. Har plads, Oliver. Rykke, Mikkel! Kasper, godt kom tilbage der. Så skal vi med lidt, det var flot, Kasper. Bakke. Godt der. Og hjælp Oliver. Bolden, Hannibal! Godt, Hanni. Kom her, Mikkel. Godt der. Godt kæmpe. Kom op! Kom med. Mikkel er der. Og spille. Ja. Oliver. Oliver. Vi løber meget, venner. Det er bare ind. Vi får en mand, så dækker vi en mand. Skal vi dække hende eller efter ham? Hvad vil jeg, Christian? Kæmpe! Snakke! Hvad står her? Kæmpe lidt. Han er smart, Bajsa. Marius, løb! Marius, løb! Godt set, drenge. Gustav, bagved! Høj, kom! Godt kæmpe, Faisal. Faisal! Har du ud af? Gustav. Ind tilbage, Marius. Ind mod målet, Gustav. Hannibal! Ja, jo. Gå luften, Hannibal. Det er Hannibal, ja. Så igen, ja. Gå. Ja, godt, Kasper. Godt. Kom Mikkel. Kom Mikkel. Ro på den. Ro på pladserne. Kasper, det er dig, der overgår. Kom Mikkel, hjælp ham! Andy, bag på dig. Kør! Ind mod målet, Victor er der. Spille! Godt, kom tilbage, Rene. Prøv at presse ham, Mikkel. Godt, kom, Rene. Det er Gustav.
bak! Det er godt set fra sæddommer. Det er hårdt, Victor. Marius, ind og blander. Blander det ind. Ind og blander. Der er retur. Så du bare ikke gribe bolden. Nej. Fint. Åh. Godt mål, Vig. Så slippe. Vælg det! Skal være færdig igen, Mikkel. Godt spillet. Godt spillet der. Fortsæt, Magnus! Og videre. Godt, Magnus. Stop. I orden. Rolig. Fint, Mikkel. Ind og presse, Marius. Okay. Efter Marius. Så løber Oliver, så kommer den. Fint. For Lucy. Hvad sagde jeg? Glemmer dig slå. Kom on, du kører. Kom ind foran, Magnus. Kom, Magnus. Kør, Oli. Han har tabt en sko igen. Nej, det er Oliver, der har tabt. Ligger en mand. Reda, kig på bolden. Bliv ved, Magnus. Kom. Yes. Okay. Og hjem med Gustav, hjem med Gustav! Kom Nikolaj, vi skal løbe lidt mere. Løb med, Oliver! Stille løb så. Godt spiller, så over til bagerste. Bare en finder, så følger igen. Godt spillet, Magnus. Eller Marius. Sidste var en aflevering. Ja, det siger Så står der. Han har løbet på. Og fortsæt, Gustav. Kom, Magnus. Kom, Magnus. Kom, Magnus. Ind og tryk. Ind og tryk. Ind og tryk. Sådan der. Godt det, hold. Magnus, deltag. Kom, Magnus. Kom, Magnus. Kom, Magnus. Pres. Vil du godt lige aflevere den, Reda? Gustav, Du holder slet ikke pladserne. Yes. Kom nu, Reda. Fortsæt, Hannibal! Fortsæt, Magnus. Fortsæt, Magnus. Bliv Hannibal. Luften. Vi jagter bolden. Jagt bolden. Flot. Kom herover. Kom herover. Godt, drenge. Kom nu lige, Christian. Stadigvæk, Thomas. Godt spil, Gustav. Ja, men hurtigt. Stadig ind foran ham. Han er hurtig. Hjælp. Prøv at skubbe nu igen. Op igen. Der er ikke noget, Victor. Det er din, Gustav. Kom. Kom igen. Kom med. Ja, det er sgu i orden, Gusse. Træk igen, Vig. Det er din, Olli. Kom med lidt mere, Randi. Flot, Randi. Godt løbe. Tag den, Olli. Super. Kom igen, Victor. Op, Hannibal. Bare tag et par meter, Gustav. Stille og roligt. Så løber du. Magnus, løb. Den sætter Mikkel. Kører der. Masser af plads, Mikkel. Du kan også sparke Mikkel, hvis det er. Godt, bare første gang. Godt. Og så kasse. Sådan da. Godt spillet, Mikkel. Jensen, jeg giver ikke det der. Bare op på humøret, okay? Du kan ikke gøre noget ved det. Fint, Marius. Godt presse, Marius. Kom, Mikkel. Ja, snakke. Godt spillet, ved Kus. Vi vender den. Det er Hannibal. Rolig, Hannibal. Træk ud af Mikkel. Du træk herover. Ej, der skal fart i det. Kom igen, kom igen. Rolig. Kom nu, drenge. Ikke panik på, Mikkel. Tilbage med den. Flot, Randi. Så kommer du lige. Kom med det. Ja, kom igen, Olli. Fik jeg vel ham der? Stadig, Victor. Udvendigt, Gustav. Ja. Kom igen.